Hvorfor er det, I er her i dag? Vi er selvfølgelig fordi, at Danmark påstår, og det siger regeringen også hele tiden, at vi er et af de største velfærdslande i verden. Og det giver derfor på ingen måde mening, at der bliver ved med at komme nedskæringer på uddannelse. Også fordi det er en rød regering, vi har i øjeblikket, men det kan ikke rigtig mærkes i det, at, at man på en eller anden måde havde regnet med, at der ville være nogle lidt mere positive ting over for de unge. Så man også føler, at der på en eller anden måde bliver troet på, at ens udvikling i uddannelsessystemet giver mening. Men det føler man ikke rigtigt, når der bliver ved med at blive nedskæret på det. Jeg synes, at det er mega tankevækkende, at vi bliver ved med at få at vide, at vi er Danmarks fremtid. Vi er et lille land, og vi har ikke særlig meget andet end vores fællesskab og vores sådan der gode hoveder, og det er det, der ligesom skal blive ved med at løfte vores land. Derfor går det bare ikke, at man bliver ved med at nedprioritere os, der ligesom skal være vores fremtid. Man kan ikke tro på, at Danmark kan blive ved med at være et stærkt og godt uddannet land, når man bliver ved med at nedprioritere os, som ligesom skal bære landet fremover. Hvad er det, I er bange for bliver værre? Vi er bange for i hvert fald i det nye finansårsudspil, hvor det viser sig, at der er store nedskæringer på både gymnasiet, men især også på universiteterne, hvor der også er nogle retninger, der ligesom bliver nedlagt en masse pladser på. At der ligesom ikke bliver nogen veluddannede unge, og det giver ikke nogen mening, ligesom, at, den her, at man kan nedprioritere det i forhold til en masse andre ting. Altså, vi håber bare, at ungdommen det bliver en prioritet, og at vores fremtid det er noget, de kan se. Altså, at det er tydeligt, at det er ligesom os, der er fremtiden, og derfor bliver de også nødt til at prioritere os. Jeg tror bare, at det vil kræve at blive en prioritet og blive hørt.